Og man skal heller ikke være blind for at bruge hele banen og så videre, så videre. Altså, det er kunststykke, de er inde i nu. Ja, det går så stærkt, det er der vel ikke, så det er jo hele tiden næsten nogle gange også med reflekser. Og Sita, hun får lige noget Royal Canin Babymus. De maler også her til små killinger, men det er også godt til hundkattene. Det er godt til Yes, ja tak. Jeg tror, jeg kom bag på danskerne. Jeg synes, det lyder som om, at holder den ikke, blev der sagt til... Uh, det var vigtigt, den der, Møldrup. Ja. Godt. Oj, ej, jeg tror, han skal over. Hun er blevet pænt. Det er nogle feberredninger. Han er på den gang skyde over hele. Aha, halvanden uge igen. Og i den her duel. Kobayashi, der samler nærmest det mulige over. Det er det nemlig. Jeg har ikke noget at sige til, at man får sig på den her. Nej, nej. De er gode til at udfordre Rukien i den særlige situation i øjeblikket. Jeg tror altså også, den egen ikke kan den modtagning, der mødte dig. Evolutionært. Kan du se på den? Så kort. Ja, der har været et par stykker af dem her, Skov. Næste skal sgu nok stoppes af, han har sagt. Der er røget lige et banderum af en, det... Det er strækkeren. Ja, det er strækkeren. Ja, det er strækkeren. Ja, ja. Og lige ved at se liste, hun sidder stille deroppe. Det er for men Rosita har altså første ret. Han kommer dine fire misser. Han er væk med de frustrationer. Misser? Anders, du var over på den anden side, så nulstiller vi. Ja, ja, det er præcis. Men han har også haft et par stykker, der har gjort lidt ondt. Nogle lidt store og oplagte nogen. Den sidste her, jeg ved ikke lige, om Ketchan den springer. De slog Ketchan sammen på et tidspunkt. Åh, den der. Ude, helt ude siden. Jeg er fedt med lyden. Helt vildt. Bangkok, Taiwan. Kim lige har 5% mere energi til lige at pumpe ham lidt op, og lige få ham til at tørre tingene igen. Ja, det der har virket så godt for Anders i de her, de her uger, at sidste uge med holdmesterskaber i den her uge har været, at han også har turt på frem på forbanen. Han er ikke helt så tryg deroppe nu her. Han skal ture det, fordi at der er ikke nogen nem vej. Jeg har kørt vej og vej det hele tiden, ja. Godt. Der er fremragende, Anders Skov. Og det er vildt, at den bliver kaldt, og så sker det fuldstændig det, der skete. Er du ved at være mat, Rosita? Det er det, der skete. Det er forrygende lukket, og det er ikke meget plads på det sidste. Og det var lige præcis det, han havde brug for, det der. Der var ikke plads. Han skabte sig, ja, det gjorde han. Hvor du mig ved nu? Det var da lidt for plads. Vi skal næste fejre. Det var vigtigt. Mentalt var det en rigtig, selvom den kun tæller for en, så var den rigtig vigtig. Sov. Sov, der gjorde det vigtigt.
Put, put, put. Put på hvad for noget? Put, eller put, put, eller hvad siger han? Ja, det er fint. Han er indre, mand. Oh. Ah, der stod han usikker. Kommer jeg også lige ved at 20 starte? Hold den lige lidt ekstra Godt, det må hun komme med. Eller skal du have mere? Det er godt spillet, det her. Der roterer de rundt om hinanden, danskerne. Dækker det samme hjørne. Jørgen Vats. Jim, han havde spillet med ham med Kobayashi, så han forladt banen. Simpelthen i irritation over, at makker. Så det er godt, at det ikke er Jim, der gør det. Ingen har en VM-guldmedalje derhjemme. Ja, men det er heller ikke. Men altså, det skinner bare så tydeligt igennem, fordi han er så vanvittigt dygtig, Hoki. Kom så, Kim Anders. Få det løs nu her, når han saver. Han skal have et lidt let point. På en savefejl. Han resonerer helt forrygende i det her tredje sæt.